Hvad? Er der ikke nogen, der gør noget? Nej, vi står helt stille. What the fuck? Det ser sygt ud. Keep going. Prøver. Men jeg er lidt stundet her. Så, der er dig med her. Hvad så? Skal vi ned og have noget den her gang? Eller skal vi tage konker? Konker. Tag konker. Jeg tror, det er sikkert nok med en token på Rampage. Jeg tager så lige pot, fordi ellers tror jeg, det får tårn. Hoppe, så må du komme og... Jeg var. Det er ikke bare konker. Jo, bare gå. Det der. Hvordan skal vi tænke det her show? Hvad mener du? Kommer nu. Er der nogen, der har et top også? Ja, man skal bruge en Rampage. Ja, kommer nu. Hvordan ser det ud? Det der måske. Nej, det er bare en vejsnap. Ellers så gå ind i... Jeg synes, du skal tage en ramp, eller det vil jeg sgu ikke. Jo, Rampage skal have det. Jeg dropper færdiggør min rift shots, og så bare gå strong, eller hvad? Det der map kan jeg også. Det hvad? Jeg færdiggør min rift shots. Du skal have et strong. Ja, det mener jeg. Hvad, det koster ikke 3 tag? Hvad sker der lige på din eget top? Jeg har højere damage. Hvad siger du? Jeg har højere damage. Ja, jeg tror, jeg glemte at trykke på din egen. Kære midt.